Først så skal man bruge en strømboks. Så skal man bruge en generator. Så skal man bruge et amperemeter. Og så skal man bruge nogle ledninger. Og 3 spoler på 200, 400 og 1600 volt. Og så skal man bruge en U-kerne. Så skal man sætte ledningerne i boksen, og så skal man tænde den. Så sætter man ledningerne til generatoren. Så sætter man ledningerne i amperemeteret. Så sætter man ledningerne i spolen. Så sætter man spolen på U-kernen. Så skruer man strømboksen op på 12 volt. Her kan man se, at magneten drejer rundt, og der bliver lavet strøm. Så sætter man U-kernen med spolen hen. Så tænder man for strømboksen, og så kan man se, hvor meget strøm der bliver målt med en 200 volt. Så kan man prøve med en 400 volt og se, hvor meget den måler. Så kan man prøve med en 1600 volt og se, hvor meget den måler. Teorien er sådan, at den roterende magnet på generatoren tiltrækker magneten, så de små magneter vender mod generatoren. Så mens den drejer rundt, bevæger de små magneter sig frem og tilbage, så de laver strøm.